Jeg finder mig en rav. Fint start. En god start. Jeg blev ved indtil... På en 5'er. Yes. Let's go, let's do it. Lige der. Nå. Det er mig. En rigtig start. Ja, Hvad er jeg på nu? så du skal til din tredje. Ja. Også. Det er fjerde også. Nej, du skal til din fjerde nu. Ja, godt ja. Det er rigtigt. Til nummer 4. Let's do it. Let's go. Det blev godt filmet. Sådan nummer 2. Nummer 2. Woohoo! Der. Let's do it. Turn up. Jeg får hånd over øjne. Det får jeg ikke. Nej. Jeg får en tror måske. Let's do it. Men jeg får en 3 måske. Ja. En 3 er bare en 4. Synes jeg. Ja, en 3. Syg. Let's do it. Tæt på. Ja. Og en vinder. Så nu ved nummer 3. Jeg tager lige lidt ud. Sådan der. 3. Okay. Yes. Ikke sandt. Ja. Ja. Ja, det er godt. Det var ikke noget vand. Jeg får en 3 igen. Ja. Nej, det får jeg ikke. Jeg får en 4 igen. Som det plejer jeg. Som jeg plejer at få. Ja. Let's do it. Og du vil 3. Ja, det var en. Let's go. Let's do it. Nej, men jeg får en 3 igen. Ja. Så vil jeg bare få. En 3. Go. Udmærket. Og den går ned der. Igen. Nej, så laver jeg sådan en der. Nej, men du får en 3'er. Ja. Yay! Det er faktisk okay nu. Det er faktisk udmærket. Du får en 2'er, tror jeg. Jeg får en 3'er også. Det tror jeg også. Yay! Go! Ansigtet er nede. Nej. Jeg tror ikke. Jeg prøver at tage saks for ham. 3 igen. Juhu. Den bruger jeg bare fra her. Det er faktisk udmærket.
Det var næsten samme sted som mig, men lidt tættere på. Go. Hole in one. Let's go. Nice. Let's do it. Go. Og det er en sandgraver. Og en masse anden sandgraver, mand. Og jeg føler, han trav igen. Det er hver gang. 2. Nu. Ej, du er populær på YouTube. Det er jo bedre end før. Jeg filmer lige sådan her. Hvor mange sagde det? Jo. Yes. Yes. Jeg gør sådan her først. Sådan der. Ja. Nu her. Ja. Ha. Gør sådan her igen. Slag nummer 2. Det er bare en krog. Og masser af sådan krog. Tak for det. Og vi er på nummer. Du skal til den tredje. Ja, nemlig. 5. 3. Nej. Synd for dig. Det er synd for dig. Det står for, når jeg går ned og slag nummer 2. Nej, 1. Let's go. Nummer 2. Balkan Gigan Show. Nu er det. Ja. Kan jeg gå ind nu? Fast, okay, det her. Tak. Vi må godt tage den her op. Ja, det spiller ikke med. Det må jeg faktisk godt. Ja, men. Det er jo det. 3. Og så er nummer 2. Nej, så er nummer 4, tror jeg. Er det ikke sådan? Jo. Det er nummer 5. Nummer 5. Det er 5. En 5'er. Go. Er du klar? Ja. Ja, okay. Tæt på. Wow. Og jeg sender mig her fra bænken. Det er fint nok, det der. Ja. Tre. Let's go. Nu out. Kan jeg snakke. Jeg er klar. Super. Ja. Jeg gør sådan her. Nu er jeg klar. 1, 2, 3. Let's go. Wow, så okay. Så jeg er samme sted som mig. Nej, jeg er sammen nu. Nej, nu. Det er faktisk det samme som på din gamle kanal. Ja. Det er fandme sejt, det der er gået. Ja. Let's go. Sammen med den der pæne Midtjylland tatovering. Ja, let's go. Kan jeg bare gøre sådan her, som dig? Det kan jeg faktisk ikke gøre. Jo, 1. 3. Okay. Nu. Du har også snakket nøse. Ja. Der var han på. Den, ja. Stor. Yes.
Only one. Så nu vind nummer 2. Ja. 2 à? Ja. Ja, hvad fanden skal den hedde? Kan I lave noget? Kom af. Go. Så. En toer. Ja. Det er noget, du skal give den vej. Ja. Nu skal du til din tredje. Go. Ikke noget. Jo. Det var en. Og jeg gør det samme. Nej. Nej. Det gør det ikke for dig, hva'? Jo. Ej, nu gør det film din ansigt. Ja. Yay. Åh, solen er med også. Yes. Ah, er du klar? Ja. 3, 2, 1, go. Nej, bliv der. Tak. 2. Det samme som du gør. Ja. Det gør bare sådan her. Min mor. Det kan jeg ikke lide. Det var 3 nu. Og det var 4. Så jeg er nummer 5. Ja. Og det er så ekstra slemt. Og han er sød og ravn mand. Og nu er god. Okay. Prøv. Hold det one igen. Ja, tak. Sådan. Nu. Fars, nej. Ret. To. Nu. Nej, så fint. Ja, en god start for Mads. Yes. Ja, en god start. Så får man den på en 3, jeg tror. Eller måske, nej. Jo. Okay. Så må du ramme, du rykker ud, jo. Ja. Nej. Jeg har fået det samme, som du får. En 3'er. Ja. En 5.